Mads Finger, det er altid en dukker, der får et mål imod sig så sent. Hvordan er I kommet videre? Som du siger, det var en dukker, og det gjorde rimelig ondt, også den måde, det skete på. Jeg føler lidt selv, at jeg har en medvirkning i det, i og med, at det er mig, der bliver rettet af på. Så klart, de næste par dage efter kampen, der var jeg lidt nede i hvert fald. Men det sker i fodbold, så det er alt, vi kommer over. Men ellers et pres, som man burde regne med, at man kommer under på Brøndby Stadion. Klarer I en egentlig for okay? Jo, det synes jeg. Vi følger egentlig det, Kolden han har sagt. Vi lader Brøndby have bolden, hvilket vi ikke var så rolige ved. Og det fungerer egentlig fint, indtil de får sådan lidt heldig mål til sidst. Der er en ny kamp lørdag, en rigtig festdag, og Esbjerg, de vil prøve at ødelægge det for os. Hvordan kan de det? Jamen, det kan de ved, de kommer for meget af kanterne. Og de får spillet ind til deres angriber, som er rigtig dygtige. Men vi skal selvfølgelig, altså som vi har gjort alle de andre kampe, have mest fokus på vores eget spil. Og sidde tæt på min forsvar, altså hvis de får for meget plads, så ved vi, at det er nogle dygtige spillere. Så det er vores fokus på lørdag. Og så ved jeg også, der er også et andet pres, når man ligger i bunden. Men kan I ikke også mærke, at I skal have point også, for stadigvæk at hænge med i toppen, som man gerne vil være en del af? Jo, selvfølgelig, det er klart, hvis vi skal være med i toppen, så skal vi også have point. Og der ligger jo en del at kæmpe om det sammen med os. Så det kan være en kamp, vi taber, så rykker vi på pladser ned. Så jo, vi kan godt mærke presset, men det er sjovt at ligge heroppe. Og det er sådan nogle kampe, man gerne vil spille? Lige præcis, det er det. Det er oppe i toppen.